Ja, level 4. Kurt, den er kommet. Hvad er kommet? Elregningen. Vi har jo det problem med, at vores energiforbrug det stiger altså meget i billioner watt. Og vi skal have fundet på et alternativ til, hvordan vi kan få løst det her problem. Og trods jeres mange gode forslag, så er det ikke just billigt. Vi skal have fundet på et alternativ, uden det kommer til at koste os for meget, og samtidig med, at vi kan holde vores energiforbrug. Vi har siddet derinde i fucking 5 timer og ikke fundet på et forslag endnu. Kom med et forslag! Vi har brug for penge! Så er der kaffe. Er der noget, jeg kan hjælpe med? Giv mig den kaffe noget hurtigt. Vi skal jo huske at tænke på børnene. Hold! Det er billigt, det er fornuftigt, og det er sundt for børnene. Men hvad er det, du har tænkt dig, når du siger børnearbejde? Det vi gør er, vi bruger de cykler, vi har over i idrætshallen. Og så sætter vi dem til nogle ledninger, og sørger for, at de producerer strøm til hele skolen. Og så må de skiftes til at cykle på dem. Og vedkommende får 12 i idræt. Den, der stiller op. Det gør også vores arbejde meget nemmere. Er der nogen, der er uenige? Nej. Så er det det, vi gør. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. A real gangster ass nigga never runs his fucking mouth, 'cause real gangster. Dette års Nobelpris for energibesparelse går til Kurt René fra Nordfyns Gymnasium. Wow. Jamen, tusind tak for den her pris. Altså, det betyder virkelig meget for mig. Vi var også så tæt på at gå konkurs, og da vi så valgte at tænke på eleverne, så kom vi frem til den løsning, som gjorde, at den her pris ender nu hjemme på min hylde. Og jeg vil sige tusind tak til alle lærerne, som var med til det her forslag. Tusind tak til min sekretær, som gav mig ideen. Og tusind tak til alle eleverne, som har været med til at udføre den her idé.